Hej, jeg hedder Chris, og velkommen til Alt i Hobby TV. Nu skal vi lave et billede som det her, og det er et fotografi, som jeg har puttet over på noget kopipapir, og så fået det over på lærredet. Man skal være opmærksom på nogle ting, når man gør det. En af tingene er, at det bliver spejlvendt. Og det er særligt, hvis der er noget tekst eller et eller andet på kopien. En anden ting er, at det skal tørre på et tidspunkt i 24 timer, og det er ret vigtigt, at man holder sig så tæt på de 24 timer som overhovedet muligt. For det kan også tørre for lang tid, så bliver det vanskeligt. Og en anden ting er, at det skal være en kopimaskine, der har lavet kopien, og det skal være en, der ikke har voks med. Og det er der nogle af de meget moderne, der har. Men det er sjovt, og det er let, og så er julegaven jo reddet, og det er jo en god ting. Jeg har fundet en malerplade, 24x30. Den har jeg malet, ens farve med Artello akrylfarve, og så har jeg ladet den tørre. Så har jeg taget et fotografi af min datter Emma. Den har jeg i kopimaskinen forstørret op. Så det er et fotokopi. Så den vil jeg gerne have herover på. Så tager jeg dekoupagelak og smører på pladen. Og det skal være et jævnt lag. Ikke for tykt, heller ikke for tyndt. Og det er vigtigt, når jeg skal sætte den på, at der ikke kommer luftbobler. Så lægger jeg kopien på pladen her, cirka midt på. Og så glatter jeg ud fra midten og ud. Og det er vigtigt, man skal lige passe på, at der ikke kommer limlak på bagsiden af det her papir. Og så bliver det svært at få af. Det kan være en hjælp lige at tage en klud og presse med. Nu bliver det vigtigt. Det skal tørre i 24 timer, så vi lader lige ligge. Nu er det tørret et døgn, og så skal vi have papiret af. Og det må heller ikke tørre mere end et døgn. Jeg har taget en svamp og en skål med vand. Og så starter jeg lige med at fugte. Noget af det nu lader jeg af med svampen, og til sidst og indimellem bruger jeg også fingrene lidt. Sådan. Jeg kan godt finde på rundt i kanten lige at tage skuersiden af svampen, for at lave det lidt rustikt derude. Så skal den lige have lov at tørre. Nu er den helt tør igen. Jeg har lige taget lidt med i kanten af skuersvampen. Og nu vil jeg give den en gang lak. Og jeg bruger dekoupagelak. Det var det samme, som jeg brugte til at sætte billedet fast med først. Og det får bare over det hele et tyndt lag. Nu skal den jo tørre igen. Nu har jeg givet det en gang lak igen, og jeg har puttet det i en svæveramme. Og så er det faktisk færdigt. Så er de julegaver jo reddet. Og så vil jeg gerne sige tak, fordi I brugte tid på Alt i Hobby TV, og jeg glæder mig til at se jer igen. Og indtil da kan I finde flere gode idéer på altihobby.dk. Tak for nu.